Vil du behandle unge, der bruger penge på f.eks. trøjer for 800 kroner? Hvad jeg tænker om dem? Jeg tænker, at de må have mange penge. Men jeg synes, hvis man synes, man har råd, så vil jeg ikke være dommer over, om du skal have en trøje til 800 kroner, eller du skal have en til 200 kroner. Det må man selv om, men ja, det er jo et valg. Hvordan tror du, unge tjener deres penge? Vinder de dem, eller arbejder de sig til dem? Jeg tror, der er rigtig mange unge, der arbejder, fordi i Silvan og alle de forretninger, der står rundt om os, der er rigtig mange unge fra Brugsen og Netto og Kvickly og alle de steder, der arbejder rigtig mange unge. Så jeg ved, at de arbejder. Hvad kan være årsag til, at unge bruger deres penge på den måde? På tøj, dyrt tøj og så videre? Ganske simpelt, ligesom alle os andre, når de har lyst og har muligheden, så gør man det. Er unges tøjstil ændret i det sidste årti? Jeg kunne sgu lov. Du skulle have set mig som ung. Det ville du nok ikke have gået i. Tak for hjælpen. Var det det? Hvad synes du om måden, unge bruger deres penge på? Ifølge mig er det lidt spild af penge. Hvad kan være årsag til, at unge bruger deres penge på den måde? Må det ikke det samfundet, der siger, at man skal købe mærketøj? Jeg har selv søstre, som kan købe for 500 kroner, så har de 10 trøjer. Hvis vi som fyre skulle ud og købe en trøje, så er det 500 kroner, ikke? Ja. Og hvem bestemmer det? Det er samfundet, ikke? Mm-hmm. Er der flest unge, du møder i tøjbutikker? Eller er det voksne? Det er mest unge. I hvert fald i de tøjbutikker, jeg kommer i, ikke? Ja. Der er det mest unge mennesker, ikke? Men der er tit gerne en herreafdeling også, så man ser også lidt ældre, men det er mest unge. Ville de unges liv være anderledes, hvis de ikke havde mærketøj i dag? Det er et svært spørgsmål, ikke? Ja, man ville ønske, at vi ikke havde mærketøj, så vi brugte pengene på noget andet, men jeg tror, det er meget vigtigt at brande sig selv med noget tøj og vise over for venner, at jeg har god stil eller et eller andet. Det er jo bare blevet meget op i tiden, ikke? For selv, det er bare billigt tøj, ikke? Nogenlunde billigt tøj, ikke? Så længe det ser godt ud. Så for mig er det lige meget, men nogen har jo, skal jo brande sig på tøj, ikke? Tak for hjælpen. Det var slet. Okay. Hvor tror du, de unge får deres penge fra, dem de bruger på mærkevarer og så videre? Er der noget, de vinder, eller er der noget, de arbejder sig frem til? Det kan være, om de har rige forældre eller ej. Hvis de har rige forældre, så er det nok forældrene, der giver dem. Ellers så nok noget fritidsarbejde. Hvorfor er de så tiltrækket af de her mærkevarer, Louis Vuitton, Gucci og sådan noget? Hvorfor er de så tiltrækket af dem? Det er nok fordi, at man ikke vil være outsider på en måde. Så hvis folk har dem, så er det ligesom dem. Du kan ikke være den i klassen, der ikke har mærkevarer. Er det sådan, du kunne tænke dig at se ud med den mærke? Nej, jeg går efter, om jeg kan lide tøjet eller ej. Hvis det så er et dyrt mærke, så har jeg på de fleste gange ikke nok penge til det. Så tager jeg hellere noget, der er billigere. Tak for hjælpen.